Godmorgen gutter, jeg skal til tandlæge i dag. Og på en eller anden måde, så glæder jeg mig. Det kan man jo synes er what the fuck mærkeligt. Men siden jeg flyttede til København, og det er 3,5 år siden, der har jeg bare aldrig fundet en tandlæge og fået booket, og det har bare været dumt, og det er bare blevet udskudt. Så nu har jeg fundet en her på Østerbro, som jeg skal hen til. Altså, jeg regner ikke med, at der er noget. Jeg regner bare med, at det er et eftersyn, selvom det er 3,5 år siden. Det eneste, ikke? Og det er det mest irriterende ved at være med tandlæge. Nu har jeg ikke tandlægeskræk, men det mest irriterende, det er... Ja, det ser udmærket ud. Nu skal du huske at bruge tandtrådet, ikke også? Og så sidder man bare og lyver for sig selv over for tandlægen, og tandlægen tror jeg ved det udmærket. Ja, det skal nok blive bedre til, det har du ret i. Men nu gør jeg det lige. Har jeg lige skal nys? Jeg har kun fået sådan der lavet huller, rykket tænder ud to gange. Første gang, hvad var det jeg skulle? Første gang der skulle jeg have boret, og det havde jeg aldrig prøvet før. Jeg havde bare hørt min mor fortælle om, hvor ondt det gjorde. Og så spørger tandlægen, om jeg vil have lattergas. Og der er forskel på tandlæge og læger. Hvis du vil lægen, og lægen er sådan, hvad så er det, skal du have tryllecreme på? Så siger du bare ja tak, alt hvad der kan bedøve mig. Men når du vil tandlægen, så er det ikke helt samme intention, fordi tandlægen skal tjene penge umiddelbart. Og hun spørger, om jeg vil have lattergas, og jeg siger, jamen, du skal bore i min tand, så det vil jeg vel. Og jeg er sindssygt dårlig til, når jeg vil tandlægen og trække vejret igennem næsen. Og det er jo på næsen, den her lattergasmaske, den sidder. Så jeg får bare ikke rigtig taget noget lattergas. Og jeg kunne godt mærke, det gjorde nuller, men ikke sådan voldsomt meget. Og min mor, hun sagde også, det var fuldstændig unødvendigt, fordi det var sådan lidt overfladisk hul. Så anden gang, hun fortæller mig, hun skal hive en tand ud, der er jeg sådan her... 100, at jeg skal have lattergas. Det er helt sikkert, at jeg skal have lattergas, ikke? Og fordi, at jeg sidst jo gav 250 kroner for fucking ingenting, så tænkte jeg dengang, nu skal jeg eddermame bare have lattergas for alles deres pengers. Så jeg ligger bare i tandlægestolen sådan her. Og det gør egentlig, at jeg ved ikke, om jeg får for meget, eller om det er normalt. Men jeg går fuldstændig ud. Og sådan at få drømt et eller andet om, at verden kører i ring og sådan noget. Jeg får sådan tænkt i den her drøm, hvis min lillebror han laver det her smil lige nu, så kører verden i ring. Og så lavede han ikke det smil, og så kom jeg sådan lidt mere til mig selv igen. Der havde de fået revet tanden ud. Og så ligger jeg bare sådan her i tandlæge stolen, fordi jeg er så mega glad for, at verden ikke kører i ring. Og de ved helt sikkert godt, at jeg har været helt blæst. Men jeg ligger sådan og spiller cool sådan, nå, så har jeg fået den ud, hva'? Ja, super, super godt. Nej, jeg har ikke mærket noget. Nå, okay, ja. Ja, fucking idiot, Frederik, altså. Og selvfølgelig, at de skulle da regne ud, at jeg bare har været helt væk på det der lattergas. Fordi jeg bare, skal jeg fandme have noget for pengene. Men tandlæger, de skal bare tjene nogle penge. Ja. Men nu tager vi derhen. Nej, det gør vi ikke, det gør jeg. Jo, det gør vi. Vi tager derhen. Og som sagt, så er jeg sgu... Jeg glæder mig sgu lige lidt til at få det ordnet. Så skal jeg ikke gå og have dårlig samvittighed over det. Kender I ikke sådan noget? Stop. Hvor er det der en fed bygning. Bare sådan helt random, og ingen vinduer på den her side, og bare, shit, der er det nice. Fed lejlighed. Det må være fede lejligheder. Jeg gætter bare, når min tandlæge ligger heroppe et sted. Var det den lys fra i morges? Det var dejligt. Og der er også koldt udenfor. Nå, nu er jeg lige kommet hjem fra tandlæge, og det var en helt fantastisk oplevelse. Virkelig. En virkelig sød tandlæge. Jeg har altid haft sådan nogle lidt random træls nogen. Hun var sådan meget i øjenhøjde og forklare mig, hvad hun ville. Nu ville hun kigge på mine tænder og lave en tandrensning og lige vurdere, hvad der skulle ske. Og skulle der ske noget, så lavede vi et handlingsforløb. Og der skal ske noget. Jeg har en brun tand herovre. Åbenbart også her. De får en lille fyldning. Det er det, der koster kassen. Fordi så har jeg også en visdomstand, hun synes, vi skal rive ud. Det koster lidt over 300 kroner at få reddet en tand ud. Det koster ikke mere. Men okay, de skal selvfølgelig også bare hive den ud. De skal ikke lappe noget bagefter. Og så har jeg et hul mellem to kindtænder. Det er, hvad der kan ske. Men jeg har også fået sådan nogle mellemtandsrenser med hjem. Så må jeg give den gas med dem. Nu vil jeg lige få pakket en taske her. Og så efter arbejde, så tager jeg i Sephora, fordi... Det er de her øjenbryns nogen. Jeg har ikke åbnet dem, fordi at jeg troede, jeg fik et produkt med, som er rigtig sådan et eller andet fiber brow produkt. Og det vil jeg rigtig gerne have, og det ved jeg, det findes i en pakke. Så vi skal lige i magasin efter arbejde.
løber ud af magasinet igen og videre til næste stop. Jeg er faktisk endt med at købe et helt andet produkt end noget Benefit Brow, fordi jeg havde ikke set i lørdags, at de havde, hedder det bare Anastasia Beverly Hills eller sådan noget, som hun har lavet sådan en øjenbrynspomade, så jeg har set fucking mange YouTubere snakke om, og jeg vil gerne vil have den, og ja, jeg tror, den er awesome. Som sådan en har jeg købt nu. Nu skal jeg lige med bussen videre til posthuset. Det er fordi, jeg købte den der gode strikketrøje, jeg fik. Den har jeg også købt i sort. Hej! Hej! Det er Zalando-trøjen. Det er ligesom den hvide, bare sort. Det er også lidt svært at se, når jeg bare har sort tøj på. Men den er jeg rigtig glad for. I dag får jeg lavet afsætningsopgaven færdig. Det bruger jeg resten af aftenen på. Og så er den ude af verden. Jeg glæder mig. Den skal bare ud, væk, afleveres. Så i morgen skal jeg på skole. Og det er sidste undervisning i dag, og jeg gør sådan her meget, fordi sådan er det, og whatever. Vi ses i morgen, gutter. High five!